når vi er lidt af den Helligånd, at når vinden begynder at blæse, når stormen begynder at rejse, så er vi som troende, vi begynder at kigge rundt og spørge Gud, hvad vil du? Hvilke muligheder skaber du i alt det her? Nogle gange, når vi ser stormen, når den kommer, så tænker vi, det her, det bliver ikke godt. Men Gud vil, at vi lærer, at når vinden begynder at blæse, så begynder vi at kigge efter alle mulighederne, som han har for os. Det er det, vi står på, det er det, vi tror på, det er det, vi vandrer. Jeg hvad det kan være. Jeg vil gerne fortælle dig en lille historie. Der er nogen, som tror, og det, når jeg siger det, det er så forskere, historikere, mange økonomer, peger tilbage til en begivenhed i de sidste 200-300 år, der har gjort forskel for os i den moderne tid. Det vil sige, at det, der har gjort det muligt for, at vi kan leve det liv, vi lever i dag. For eksempel mobiltelefon. Og højtaler. Husk lige på, jeg har en dårlig hjerte. Hvis ikke jeg har, så får jeg det med det der. Der er ingen af os, der kan leve uden det. Det kan jeg ikke. Jeg har min kalender på. Jeg har af. Og ved du hvad? Det er det mest fantastisk vidunderlige ting, jeg nogensinde har opdaget. Forstået på den måde, at så har I alle mulighed for at ringe til mig. Halleluja. Jamen, hvordan ellers ved jeg, om I er syge, og I har brug for forbøn, eller hvad? Alle de ting, vi ved godt af i dag, alle de ting, som vi oplever, alle de ting, som gjorde, at vi lever et fantastisk liv, der er mange, der peger tilbage på en ting, der skete. Og det var ophævelse af slaveriet i Vesten. Se, umiddelbart, sådan har man det svært ved at se, hvordan hænger det sammen? Hvad har slaveri og en mobiltelefon at gøre med hinanden? Jo, du skal forstå, at når friheden kommer, når Gud sætter fri, det er der, hvor innovationen begynder at ske. Det er der, hvor opdagelsen begynder at vokse. Det er der, hvor fremgang kommer. Der, hvor Guds ånd kommer, så kommer der liv. Så kommer der fremgang. Jamen, når vi kigger så tilbage på historien, så i Danmark, så peger vi så tilbage til Peter von Scholten, som i 1848 proklamerede, at det skulle ikke være slaveri mere, og frigjorde alle slaver i dansk Vestlige. Hvis du kommer fra USA, som jeg gør, så kigger vi så tilbage på Abraham Lincoln, som også proklamerede, at fra 1864 alle slaver skulle være. Men det du skal forstå, det er, at det var et resultat af noget andet, der var sket. Det i sig selv var ikke noget stort. Men det var et resultat af, at i 1807, så vedtog parlamentet i London en lov, der ulovliggjorde slaveriet i England og hele deres imperium. Og så på det tidspunkt, så var England stor magten i verden. Og når de gjorde noget, så havde det effekt på alt. Det laver om på alt. Jeg siger, hvad du skal forstå er, at den lov, der blev vedtaget i 1807, det kom ikke af sig selv. Det kom ikke af sig selv. I 1785, så var der en medlem, parlamentmedlem i London, som hedder William Wilberforce. Og han blev frelst. Jeg taler ikke om, at det gik op for ham, at han var døbt og medlem af en kirke. Jeg taler ikke om, at han fandt ud af, at han var katolik, eller protestant, eller lutheraner, eller hvad kan det være. Jeg taler om, efter hans eget ord, jeg mødte den levende Jesus Kristus, og jeg blev forvandlet. Jeg blev født af den Helligånd, og mit liv blev aldrig den samme. Men se, da han blev frelst,
og den menighed, han tilhørte, de begyndte at bede, og de begyndte at kigge rundt, og de begyndte at tale om, at det her med slaveri, det kunne de ikke finde sig i. Fordi det kan ikke være, at nogle mennesker er fri, og andre er slaver. At hvis hvad Gud har gjort for os, så har han gjort det for alle mennesker. Og den ene mand, fyldt af Helligåndens kraft, begyndte at arbejde indtil for 22 år, indtil den dag, han stod frem og sagde, nu har vi det fået det igennem. Og det har forvandlet verden. En mand og hans tro har forvandlet alt. Det er den kraft, som vi taler om, når vi taler om Guds kraft i vores liv. Det er den kraft, vi taler om, når vi taler om, at når vi hører vennen, at vi begynder at se os omkring og høre og finde ud af, Gud, hvad vil du, at vi skal gøre? Den dag, at loven blev vedtaget i London, så var der en journalist, der spurgte ham, er du ikke glad? Er det her ikke fantastisk? Og han sagde, ja, men jeg kigger efter det næste, jeg kan gøre for Gud. Se, han havde forstået, at mirakler og tingene, som er absolut vigtige, det er hverdagskost for en, der vandrer i den hellige ånd. Det er ikke noget usædvanligt eller ud over det eller ekstraordinære. Det er noget, der sker i vores dagligdag. Sker det i vores dagligdag? Ja, det gør det. Når du er født af den hellige ånd, når du tror på Jesus Kristus, når du har fået et nyt liv, så har du også fået kraften til at gøre en forskel med alt. Se, hans bøn var ikke, Jesus, du har mødt mig, og jeg har mødt dig. Hans bøn var, lad mig være den, som laver op på alt. Se, da han hørte og så vinden begyndte at blæse, når han så et problem, så gjorde han noget ved det. Han begyndte at arbejde, han begyndte at bede, han begyndte at gøre, hvad der skulle til, så at han kunne få en lov igennem. Det gjorde det ulovligt at forvandle alt med hensyn til handel og bilverden. Jeg kan fortælle dig med hensyn til USA, at i USA, de sagde, jamen det kan vi ikke gøre. Fordi hvis vi ikke beholder slaveriet, så kan vi ikke betale for vores børn og vores gamle. Vores økonomi vil falde sammen. Det må vi ikke lave om på. Problemet var, at der var andre steder i verden, som var kommet af med det, hvor innovation var begyndt at starte. Hvor folk var begyndt at opdage og finde frem til maskineri, der kunne gøre det hurtigere og mere effektivt. Og da USA kom til borgerkrigen i 1860, så var de næsten bankerot, fordi konkurrencen havde overhalet dem. På grund af den frihed, som en mand troede på, fordi han mødte livet med Jesus. Det er den kraft, vi taler om. Det er den kraft, som vi læser om i Apostelgerningen 2. Det er det, vi bygger vores liv på. Det kommer an på, at jeg modtager Guds kraft i mit liv. At jeg får fat i en begejstring. At jeg brænder for noget. At jeg vil se Guds kraft manifestere sig i mit liv, i min menighed, i min by, i min nation. Over hele verden. Fordi jeg tror på, at det er det budskab, verden har brug for at høre. Og vi kan se tilbage igennem historien, og i gang, igen og igen og igen. Der hvor Gud møder frem, der hvor Gud bryder frem, der hvor Guds ord får lov til at komme frem, så er der liv, så er der fremgang. Men det er baseret på vores begejstring. Det er baseret på vores nysgerrighed. Vi skal aldrig være tilfredse med det, vi har. Vi skal altid være på udkig efter, hvad Gud vil gøre nu. Og når alt går i stykker, når alt kan ikke lade sig gøre, og vi kan ikke få tingene til at hænge sammen, og så lige pludselig så sender Gud et navn til os, så begynder vi at sige, okay Helligånd, hvad har du for os næste weekend? Fordi det er dig, der styrer, det er dig, der går foran.
Det kommer an på, at jeg forstår, at jeg vandrer sammen med ham. Og nogle gange, som jeg har sagt før, at nogle gange, hvis man skal forstå Bibelen, en udmærket måde at gøre det på, det er at læse det baglæns. Det er specielt sandt for Paulus. Han kan skrive nogle ting, som man kører bare i hovedet. Så hvad er det, du prøver at sige? Mange gange, hvis du læser det baglæns, så kan du se hans logik. Og sådan er det med Guds ord. Mange gange, så er det vigtigt for os, at læse Guds ord. Det er det, vi gør. Sidste uge, så startede jeg i Apostelsgerningen 2. Men i dag vil jeg gerne beskæftige mig med Apostelsgerningen 1. Fordi at de kunne høre og se Guds ånd, når den kom. Når de kunne høre vinden blæse. Når de kunne se ilden falde. Det var på grund af alt det, de havde oplevet, som Lukas skriver om i Apostelsgerningen 1. kapitel. Det vi læser om først, det er vers 14. Og det er det kendte vers, hvor der står, at de holdt alle i enighed fast ved bøn. Vi har sagt det så mange gange, men det er så selv, som det er sådan, at alt begynder med bøn. Alt begynder med lovprisning. Alt begynder med at søge Herren. Det var i enighed, og de holdt fast ved bøn. At være i enighed med hinanden, det er et meget specielt ord, der er brugt på græs. Det er rent faktisk et ord, som er sammensat af 2 andre ord. Det er kun brugt 12 gange, og 10 af det gange, det er Apostlenes Gerninger. Meget specielt ord. Og det betyder 2 ting. Den første, det betyder, det er, at du skal skynde sig. At vi skal alle sammen have det der intensitet. Vi skal forstå, at vi har en kaldelse. Vi er sat her for at gøre en forskel i vores eget liv, i andres liv. Ved at leve det liv, Gud har kaldet os til. At skynde sig. Og den anden del af ordet, det betyder at holde sammen. Så vi skal skynde os, men vi skal også stå sammen. Der er en stor hemmelighed i det der. Det er en stor hemmelighed at forstå i dit liv, at Gud har ikke kaldt dig til at stå alene. Jamen det kan godt være, at det er dig, der skal gå foran. Det kan godt være, at det er dig, der får en idé. Men Gud har kaldet os alle andre til at stå sammen med dig. Hold dig op, støt dig, velsign dig. Så er vi alle sammen lever i tryghed. Fordi vi alle sammen forstår, at det Gud har gjort i vores liv, det er vigtigt. Det er stort, det betyder noget, og det har relevans. Det vil sige, det er væsentligt, og det giver mit liv mening. Det giver sammenhold. Vi hjælper, vi støtter. Vi bakker hinanden op. Det var enighed. Det betyder også, at der var enighed. At de stod som et. Der var et fællesskab. Det gav identitet. Og det gjorde jo, at det var muligt for Helligånden til at blive udgydt over dem. Jo, Gud ville gerne gøre det. Jesus ville gerne udgyde den Helligånd. Men det, som var der i 120, det var sammen. Og de holdt sammen. I enighed fast med bønnen. Og de begynder med bønnen. Det ord, som vi brugte der, det betyder, at når vi beder, så griber vi ind i en situation. Det er ikke tilfældigt. Det er ikke ligegyldigt. Det er ikke en tradition. Det er ikke en vane, når du beder. Det er våben. Det er våben. Gud har givet dig lov til at med bøn gå ind og gribe ind i en situation. Det betyder, at du får lov til at blande dig. Hvis det er noget, vi havde, det er noget, folk begynder at blande sig. Ikke? Jeg vil ikke holde det udenom. Ikke? Men ved bøn får vi lov til at gå ind og begynde at blande os i hvad mørkets magter vil gerne gøre i denne verden.
Så når vi ser, og vi oplever, at ægteskaber går i stykker, familier går i stykker, folk kan ikke finde ud af det. Vi har en magt og et våben, der kan gå ind og begynde at blande sig. Ligesom Wilberforce så, at slaveriet var fra helvedes magter, så begyndte han at blande sig med bøn. Han begyndte at gå ind og bede og holde sammen med andre, og begyndte at stå fast på Guds ord. Det gør altså en forskel. Fordi når vi begynder at blande os, så begynder vi at påvirke det videre forløb. Så vi kan ikke lave om på det, der er sket. Det kan vi ikke. Sket og sket. Men det vi kan gøre, vi kan gå ind med bønnen og begynde at blande os, og vi kan have indflydelse, og vi kan påvirke det videre forløb. Det kan godt være, djævlen, at du har haft magt før, men du har ikke magt fra nu af. Nu vil jeg ved bønnens kraft og Helligåndens hjælp, så vil jeg påvirke det videre forløb herfra og resten af mit liv. Jeg skal se Guds kraft manifesteret i mit liv. Jeg skal se, hvad Gud vil i mit liv. Fordi her skal være indflydelse. Det er det, du får i bøn. Der står i grundteksten, at når vi har indflydelse, når vi beder, når vi påvirker, så har vi kontrol. Hvem har kontrol i dit liv? Jamen, det har banken, eller det har min chef, eller det har min forpligtelser. Og der er så mange ting, der har... Nej, jeg har kontrol af mit liv. Hvorfor? Fordi jeg står fast på Guds ord, og jeg tror på, at Jesus Kristus han døde for mig, og han satte mig fri. Og det giver mig kontrol over mit liv. Det giver mig også ansvar. Det giver mig ansvar for at vandre sammen med ham. Det giver mig ansvar for at leve sammen med ham. At høre, hvad han siger. At gøre, hvad han siger, jeg skal gøre. At finde glæden og fremtiden i ham. At jeg finder ud af. At vandre sammen med Jesus Kristus er det mest vidunderlige, spændende, begejstrende liv, man skulle forestille sig. Når folk spørger mig, jamen Joe, hvorfor har du den? Hvor finder du den begejstring fra? Jamen, jeg kan godt se dig. Det kommer ikke an på mine evner, eller mine talenter, eller hvad jeg kan. Fordi hvis det kommer an på det, så kunne jeg ikke. Men når man vandrer med den hellige ånd, når man vandrer med Jesus Kristus og den kraft, der kommer, så begynder man at brænde for ham. Så begynder man at se omkring og kan se alt det, som mørkets magt har udlagt. Og man bliver vred. Der er noget, der hedder en hellig vrede. Der er noget, der rejser op og siger, det vil I ikke finde mig i længere. Min familie skal ikke blive udlagt af mørkets magter. Mit liv skal ikke blive styret af noget andet. Jeg tager den kontrol, som Gud har givet mig, fordi han har fyldt mig med den hellige ånd, og jeg har bøndens magt i mit liv, og så vil jeg fra nu af bestemme, hvordan vejen går. Det er det, vi har i Jesus Kristus. Vi oplever Helligåndens kraft, Guds kraft. Det er vigtigt, og det giver fællesskab. Vi læser videre i Apostelgerningen 1, fordi de havde et problem. Og det var Judas problemet. Vi ved alle sammen, hvad skete med ham. Og Peter, han står 40 år, han begynder at se, at vi er nødt til at finde en, der kan gå ind og tage Judas' plads. Og så vi læser fra vers 21. Og derfor var en af de mænd, som var sammen med os hele tiden, mens Herren Jesus gik ind og ud hos os, lige fra Johannes' dåb, indtil den dag, han blev taget op til himlen fra os. En af dem bør sammen med os være vidner om hans opstandelse. Da jeg læste det forleden, der har jeg aldrig set det før. Men jeg stoppede op et øjeblik, og jeg spurgte mig selv, hvorfor sagde Peter det? Peter, hvorfor siger du det? Han taler ikke om andet. Han taler ikke om, vi vidner om hans fødsel, eller vi vidner om noget som helst andet. Peter, han siger, ved du hvad, vi har en opgave, og vi skal vidne om hans opstandelse. Så begyndte jeg at tænke, okay, jamen er det ikke den kraft, vi taler om? Vi taler om opstandelseskraften. Vi taler om kraften, der kan forvandle alt. Vi taler om kraften,
som møder en mand, der tager en beslutning, at nu skal det være slut med slaveri. Det er det, vi taler om. Det er opstandelseskraft. Og det er det, vi får, når vi lever i bøn. Fordi vi er sammen i bøn. Peter, han gentager det igen. Vi skal være sammen i bøn. Vi skal have en, der har været sammen med os. Vi skal ikke ud og finde en anden, som har skrevet en bog eller gjort noget stort. Vi skal finde en, som har kendt ham, som vidste, hvem han var, som har lært ham at kende. Ved du hvad, hvis ikke du har mødt Jesus Kristus som den levende Jesus Kristus, så ved du ikke, hvem han er. Han er altid liv. Han lever i dag. Og du har lov til at møde ham. Du har mulighed for at snakke med ham. Og vi skal være vidner om hans opstandelse. Det er vores opgave. Det er vores kald. Det er, at vi begynder med bøn. Hvorfor? Fordi vi har hørt vinden blæser. Vi ser tingene omkring os, som vi ikke kan finde os i længere. Vi oplever, at Gud, du har bragt os til et sted, at nu du vil gøre noget. Og når jeg hører vinden blæse, så forstår jeg, at det er Guds ånd, der blæser. Og ikke mørkets magter, der blæser længere. Men det er Gud, der vil gerne gøre noget. Og jeg skal være en vidne om den opstandelse. At være en vidne. Nu ved vi alle sammen en eller anden form for definition på at være en vidne. Juridisk set. Det vil sige, at vi skal holde os til et eller andet lov. Hvis du vil være en vidne om Jesus Kristus, så skal vi holde os til Guds ord. Vi skal holde os til Bibelen. Det der er fantastisk at læse, når du læser om Peters, hans prædikener og det, han siger i det første kapitel. Han citerer bibelvers fra det gamle testamente igen og igen og igen og igen. Vi bygger et liv på hans ord. Det er vores lov. Og vi kan ikke se Jesus Kristus og møde ham, før vi er villige til at underlægge os Guds ord og Guds lov og leve efter, hvad han har befalet os. Vi i vores fysisk skal være et vidne, at vi kender ham, at vi bruger tid sammen med ham, at vi oplever, hvem han virkelig er. Og det tredje, det er, at vi giver ham lov til og mulighed for at lære os om, hvad er rigtigt og forkert. Det er ikke længere, hvad jeg tror, men det er, hvad Jesus vil gøre. Se, hvis vi havde levet dengang i vores fine verden, og havde sejleskibet, der sejlede rundt, og vi havde lidt mad at spise, så ville vi tænke, at vi skal ikke lave op på det. Vi har alt, vi behøver. Lad os holde fast i det. Problemet var for Wilberforce, at han kunne læse, at det kan vi ikke finde i Bibelen. Vi kan ikke finde Jesus og kalde os til slaveri. Vi kan kun læse om, hvordan han sendte Israel fri. Hvordan han bragte dem ud af fangenskabet. Og gav dem et land, der flød med mælk og honning. Og hvis det gælder for dem, så må det også gælde for mig. Så må det også gælde for alle andre. Når man begynder der, så er det der, hvor man begynder at forstå, hvad Gud vil. Du er en vidne, når du har selv været til stede. Du har selv overvejet noget. Eller overværet noget. En begivenhed, der er sket. Ved du hvad, hvis ikke vi er sammen som Guds folk, hvis ikke vi kommer sammen, hvis ikke vi står sammen, så vil vi aldrig opleve Guds kraft. For at være vidne, så skal man være der. Så skal man være til stede. Jeg var der. Jeg var der. Jeg tænker tilbage på det så mange gange, at den første gang, jeg virkelig mødte Jesus Kristus, jeg var en lille dreng, og vi var til et møde. Det var ikke engang i min fars kirke, det var en anden kirke, og det var en hverdagsaften, det var et eller andet samme kirke, vi tænkte. Men jeg kan huske den aften, at den børn blev kaldt frem. Og jeg gik frem, og den aften, jeg mødte Jesus Kristus. Jeg vidste, at han var virkelig. Jeg vidste, at han levede. Jeg vidste, at han var til stede. Og jeg har tænkt så mange gange, hvor taknemmelig jeg er,
at jeg havde en mor og far, der en mandag aften, hvor Joe skulle op i skole tirsdag, tog ham med til et møde. Fordi det var det møde, der forvandlede mit liv. Amen. Vi har så mange undskyldninger i den verden, vi lever i. Nej, jeg vil være til stede, fordi jeg vil have styr i mit liv. Jeg vil kontrollere det videre forløb. Jeg skal se det selv. Jeg skal ikke høre det fra andre. Ved du hvad, jeg elsker at høre folks vidnesbyrd. Det elsker det. Og det er også noget, der styrker os, og det er noget, vi har i gang imellem, hvor vi inviterer frem, og folk fortæller os om, hvad Gud har gjort. Og så begynder det at gå op for dig, hvor hverdag det er i vores menighed, at opleve Guds kraft og hans mirakler. Men jeg vil hellere se det selv. Jeg vil hellere se det selv. Jeg vil hellere være den, der oplever noget. Og jeg elsker, når du fortæller det, men jeg vil hellere fortælle, hvad han gjorde for mig. Ja? Jeg vil ikke leve af andres tro. Jeg vil selv opleve det. Jeg vil ikke vente. Jeg vil gå ud i det. Og jeg skal vide. Jeg skal være i viden. Og jeg skal vidne om hans opstandelse. Hans opstandelse. Det er en kraft, der oprejser ham for det døde. Det er en kraft, der forvandler alt. Ved du hvad? Vi skal begynde at lære at se Guds opstandelseskraft i alle dele af vores liv. Opstandelseskraft er noget, der foregår hele tiden. Det er en frelsesproces, det er en helliggørelse, det er en vandring med Jesus. Du kan kalde det, hvad du vil, men det er Guds kraft, der arbejder med os dag for dag for dag. Hvorfor? Fordi vi alle sammen kommer ud for ting, som vi ikke forstår. Vi kommer alle sammen ud for ting, som ikke passer lige ind med det, vi havde troet før. Fordi Gud vil gerne gøre noget, så ryster han os. Så han sætter os i en anden situation, og vi lige pludselig, så kan vi begynde at tvivle, eller vi kan begynde at sætte spørgsmål. Hvorfor? Men hvis vi ikke kommer dertil, så kan Gud ikke gøre noget. Og det er der, hvor vi skal begynde at forstå, at når vi kommer ud for sådan en situation, det er der, hvor vi oplever Guds opstandelseskraft. Og ved du hvad, den ser vi så mange gange, i så mange forhold og for mange ting i vores liv. Hvor noget, som var i livet, døde, men blev født som noget andet. Fordi opstandelsen, det betyder simpelthen, at den var levende, og den døde, og så opstod det i en anden form. Jamen det ser vi overalt. Vi kigger på vores talerstol. Der er nogen, der elsker det, og der er andre, der ikke sådan. Og det skal vi ikke tale. Men den talestol har ikke altid set ud, som det er. Der var et tidspunkt, hvor det var et levende træ. I et eller andet skov, et eller andet sted. Og vi ved ikke hvordan, men vi ved, at det træ det døde. Om det blev fjeldet, eller hvad, vi ved det. Det kan godt være, at der kom en forbi og fældede træet, og så var den færdig. Det kan også godt være, at det døde af sig selv, det ved vi ikke noget om, men vi er absolut overbevist om, at det træ det døde. Ikke? Er vi enige i det? Men så kom en anden forbi, og han så det træ komme ud af det. Og han sagde, jeg har en idé. Og han skabte noget, som lever meget længere, end den træ nogensinde kunne have levet. Det er opstandelseskraften. Opstandelseskraften sker i dit liv, i dit indre menneske, når Jesus Kristus følger dig med den Helligånd, og han tager det, som var død, og han gør noget ved det, og det bliver levende igen. Og når det bliver levende anden gang, i hans opstandelse, så lever det i al evighed. Begynd at se rundt. Kig dig rundt i dit eget liv. Find ud af, hvor Gud er i gang med at skabe noget i dig. Hvor han er begyndt at lade noget nyt opstå. Og en opstandelseskraft kan virke. Fordi opstandelsen, det er der, hvor vi går fra en siddende eller liggende stilling til at rejse os og bevæge os. Vi går fra død til en ny form. Vi får styrke og kraft. Det synes jeg er fantastisk.
Fordi opstandelse, som vi læser om i Det Nye Testamente, det betyder jo, at vi bevæger os. Det betyder, at vi får liv i al evighed. Det betyder, at vi får et nyt liv. Men det betyder også, at vi får styrke og kraft til at gøre oprør. Til at gøre oprør. Guds kraft kommer over os, ikke for at acceptere synd i verden. Helligåndens kraft kommer over os, for at vi kunne gøre oprør med, hvad synd har gjort i os. At vi kan få det ud. At vi kan gå ind i et nyt liv. Og vi kan begynde at gøre et forskel i andre. At når vi ser andre, som er bundet af noget, så kan vi begynde at gå ind. Og med bøn, og med fællesskab, og med den kraft, som opstandelsen er, så kan vi begynde at se Gud gøre et forskel. Fordi der er altid håb, der hvor Gud er. Altid håb, der hvor Gud er. Jeg er i oprør, når jeg ikke er tilfreds med det, der er omkring mig. Når jeg ikke er enig i det, der sker rundt omkring mig. Jeg får kraft og styrke af Jesus Kristus, når jeg er i oprør. Det er et resultat af Helligånden i mig. At jeg kan simpelthen ikke finde mig i, at synd udlægger alt omkring mig. Så gør jeg noget ved sagen. Så rejser jeg mig op, så siger jeg noget, så gør jeg noget. Vi skal ikke bare sidde og læne os tilbage og se på, at vi har det godt der, hvor vi er. Nej, vi skal have et længsel efter at opleve mere af Guds kraft. Men den kraft, det var det, Jesus Kristus selv lovede os i begyndelsen af det første kapitel. Det, der sker i den begyndelse af den anden kapitel, at Helligånden blev udgylt over os, og det hørte vinden, og det så i den. Det begyndte alle sammen i Apostelsgerningen kapitel 1 og vers 3-8. Løftet om den Helligånd. Og det er Lukas, der bringer det frem, og han skriver om det, for at vi skulle høre, hvad Jesus sagde til os. Ved du hvad, vi går så meget op i, hvad Jesus sagde til os til sidst. Men Lukas, han understreger, at det her, det var også et budskab, som han gav dem lige før han steg op i himlen. Og Lukas, han skriver efter sin lidelse og død, trådte Jesus frem for dem, med mange beviser på, at han levede. Jeg elsker det. Ikke nogle få beviser, eller vi hørte, at en hørte, at nogen oplevede måske. Der var altså mange beviser på, at han levede. De beviser, det vil jeg gerne sige med dig. Er det ham? Amen. Jamen, jeg vil ikke høre det fra andre. Jo, jeg elsker at høre det fra andre. Misforstår mig ikke. Men det, der sker i mig, når jeg hører, at du kommer frem, og I siger, at jeg har oplevet noget i mit liv. Det første, der sker i mig, det er, Jesus, nu vil jeg se mere af dig i mig. Jesus, nu vil jeg have mere af min kraft. Fordi du elsker mig lige så meget, som du elsker dem. Og jeg vil have mere af dig. Det er det, der sætter en i brand. Det er det, der gør, at livet bliver begejstret og spændende, og hvad Gud vil gøre. Fordi han vil vise dig, at han er, hvad han siger, og at han lever. I det, at han i 40 dage viste sig for dem at tale om Guds rige. Og da han spiste sammen med dem, pålagde han dem, at de ikke måtte forlade Jerusalem, men skulle væk på det, som faderen havde lovet. Om det har I hørt mig sige, Johannes døbte med vand, men I skal døbes med den Helligånd om ikke mange dage. Og mens de var nu sammen, spurgte de ham her, er det nu, du vil genoprette riget for Israel? Fokuset var et helt andet sted. Fokuset var på noget helt andet. Han svarede dem, det er ikke jeres sag, at kende tider eller timer, som faderen har fastsat af egen magt. Det, der skal ske i verden, kære venner, det bestemmer Gud. Han ved, hvornår og hvordan. Og det skal vi lade ham. Det vi skal, det er, at vi skal se mere af hans kraft. Og så kommer det.
så siger Jesus, som sætter alt det her i gang, som ender med Helligåndens udgivelse i den anden kapitel. Han siger, men I skal få kraft, når Helligånden kommer over jer, og I skal være menighedsvidner, både i Jerusalem, Judæa, Samaria og Jerusalem. Det er det, Peter siger til dem alle sammen. Vi skal være vidner om hans opstandelse, og I skal få kraft til at være mere vidner, siger Jesus Kristus til os. Vi skal få kraft. Vi skal få. Vi elsker det ord, ikke? Vi skal få. Men. Et lille historisk kontekst. Og det er, hvor det gode Joe, han kan virkelig krybe sig i hovedet og spørge, hvorfor i alverden oversætter det på den måde? Jeg har mange spørgsmål, når jeg kommer hen, og jeg har mange, jeg skal snakke med. Og Paulus, han er den første. Nu kommer lige herovre, jeg har nogle spørgsmål. Vi skal få. Se, når vi tænker på det, så tænker vi på, jeg skal bare læne mig tilbage, og så sker det. Og hvis det sker, så er det godt. Og hvis det ikke sker, så må jeg finde mig i det. Fordi det står, at jeg skal få, og jeg skal gøre noget for det. Det er det, det står. Det står, at du skal tage fat i det. Du skal gribe fast i det. Tænk på det på den her måde. Tænk på, at jeg stod heroppe med 1000 kroner. Bare jeg havde 1000 kroner. Ja, det vil jeg gerne have, jeg vil gerne give dig. Men bare forestil dig et øjeblik, at jeg har 1000 kroner. Ja? Du kan gå rundt der, hvor du er, og du kan pege på det. Du kan tro på det. Du kan fortælle andre om det. Han har 1000 kroner. Det er vores. Jeg tror på det. Se på det. Han står lige der. Han har det. Men det 1000 kroner, det bliver aldrig det, før du kommer op og tager fat i. Og det er det, der står i teksten, når Jesus siger, at I skal få kraft. Jeg stiller det til rådighed, men I er nødt til at tage fat. I er nødt til at gribe fast. I er nødt til at begynde at handle på det. I er nødt til at gøre noget ved sagen. I er nødt til at begynde at handle på det. I er nødt til at tage fat i det. Gå i gang, står der. Kast dig ud i det. Arbejde for det. Det betyder, at dit liv bliver forvandlet. Det er ikke en engangsoplevelse, men det er en vandring, en konstant forvandling, hvor vi bliver mere og mere ligesom ham. Det bliver vores identitet, står der, når vi skal få. Vi bliver bevidst om, hvem vi er, og hvad Jesus har gjort for os. Det er det ord betyder, I skal få. Hvad skal vi få? Vi skal få kraft. Amen. Vi skal få kraft. Der er noget altid, jeg kan godt tage fat i. Det er noget, som Jesus Kristus har stillet til rådighed, som jeg kan gå og tage op og gøre en del af mit liv. Noget, som jeg kan begynde at bruge. Noget, jeg kan begynde at arbejde med. Noget, jeg kan bruge. Jeg kan forvandle hele verden, som Wilberforce gjorde. Det er Guds kraft. Den Helligånden. Det er styrke, og det er evne. Det er evne at forstå, at det er en iboende mulighed og kraft for at handle og virke og fungere i mit eget liv. Vil du være i det? Det er en kraft, som Jesus Kristus taler om. Det er ånd, som han udgydt over os, som fylder os med den Helligånd og den kraft. I skal få kraft. Det betyder, at det bliver en iboende mulighed, kraft og en styrke, som bor i dig, der gør det muligt for dig at handle, at virke og fungere i dit liv. Du begynder at få mulighed i dit liv, når du er fyldt med den Helligånd, at tage en beslutning. Ved du, hvor svært det er for mennesker at tage en beslutning? Jamen, det er utroligt. Men når Helligånden er til stede, så vandrer du i Guds fred. Og så siger du, Gud, det er dig, der styrer.
Gud, det er dig, der går foran, og jeg tager kontrol, og jeg følger efter. Gud, nu tager jeg en beslutning. Nu er jeg målrettet mod at opleve den kraft i mit liv. Du begynder at virke. Det betyder, at du begynder at forstå din værdi. Hvis der er én ting, som Jesus Kristus vil, at du virkelig forstår, det er, hvor dyrebare du er for ham. Det forstår vi ikke altid. Vi er bundet af så mange ting, der holder os tilbage. Alle de ting, vi ikke kan. Alle de ting, vi ikke er gode nok til. Alle de ting, vi ikke kan leve op til. Jesus Kristus, han vil gerne, at du ved, at når den Helligånd fylder dig og bor i dig, en af de ting, som han gør, det er, at han viser dig, hvem du virkelig er. Og hvor dyrebar du er for ham. Vi siger det igen og igen og igen, og vi mener det. At hver eneste en, der bliver en del af vores menighed, vi er ikke den samme menighed, medmindre du er her. Vi kan ikke gøre det, Gud har kaldet os til, medmindre du er her. Vi mangler, når du ikke er her. Hvorfor? Fordi du er dyrebar for Jesus Kristus. Du har en tjeneste, du har en kald, du har noget, han vil bruge dig til. Han har noget, som du kan forvalte verden med. Tror du på det? Det gjorde Wilberforce. Men kun efter han mødte det levende Jesus Kristus. Du er værdifuld for ham. Og du er fuld med den Helligånd. Så begynder du at fungere. Du får muligheden for at styrke til at udføre noget, at gennemføre noget, at begynde at se resultater i dit liv. Det gamle er forbi. Noget nyt kommer frem. Du begynder at opdage nogle ting. Du begynder at finde ud af nye ting. Innovation begynder at vokse i dig. Gud begynder at åbenbare nye ting for dig. Du begynder at vandre med ham ind til et bedre liv. Og den styrke, du får, det er en kvalitet. Du får en positiv indstilling til livet. Alt i dit liv bliver set ud fra en positiv vinkel. Og hvis vi kunne bare få fat i det. Hvis vi kunne virkelig tage det en del af os, at hver eneste ting, vi ser i vores liv, at vi ser det ud fra den perspektiv, at vi kan virkelig fordele lys og mørkt. Det er det, positivitet er. At du forstår fordelingen mellem lys og mørkt. At vi ved, hvor vi er. Og en optimisme er i vort liv. Vi er præget af tro. Den aften, i Øversalen, i 120, det var gået igennem den proces, som Jesus havde fortalt dem om. Han havde sagt til dem, at de skal få kraft. De havde forstået, at de skulle være vidner om omstandelseskraft. De stod fast i bøn med hinanden, og så hørte de noget. Vinden begyndte at blæse. Og så står der noget andet. Så begyndte det at tale. Det var ikke nogen, der bad dem om det. Det ord, der står der, at de begyndte at tale. Det betyder, at de gjorde det, og de ikke spurgte andre om lov. De begyndte bare. De begyndte. Det var ikke noget, som man ventede på. Det var ikke noget, som man skulle lægge sig frem til. Det var noget, man begyndte på. Det er rent faktisk, ordet betyder, at være den første, eller at være den, der går foran alle andre. Tænk på det et øjeblik, at hvis vi levede i en verden, hvor alle var optaget af at gå foran for at vise Guds kraft, tror du ikke, vi vil leve i en anden verden, end vi vil. Det tror jeg på. Og det er derfor, når jeg siger, at jeg tror på Jesus Kristus, og jeg tror på den magt og den kraft, som han har udgivet over mig, og jeg tror på, at han har fyldt mig med den Helligånd, så er jeg også nødt til at begynde at handle. Begynd at tale. Begynd at lade den Helligånd tale i dit liv. Og når han taler i dit liv, så begynder du at tale, hvad han taler til dit indre. Alt det der med tungetaler og alt det andet, det bliver ikke noget problem, fordi det strømmer ud af dig.
Du kan ikke lade være at gøre andet. Fordi det er det, der sker, når Guds kraft er udgivet over dig. Far i himlen, jeg takker dig. Jeg priser dig for det ord.